kommando til Derby Trial Stakes 2022. Starten er gået til Derby Trial Stakes, men To Impress tabte lige et par længder bagud og sidder sidst. Ude i banen, Charming Knight prøver at finde position. Hvem er det, der lægger sig frem med det 5 Liberian Girl, der er med på nåderne i dag? Også nummer 3 Flying Emoji godt med. 3 Flying Emoji, 5 Liberian Girl. Ude i banen nummer 9 Sommerdale imellem heste. Nummer 4 Kamik indvendigt det til Val Motong bag den. Nummer 6 Bebe Magic, sidenhen nummer 7 Sweet Girl Carl Ras. Så følger nummer 11 Paco her, hvor de går tribunesvinget rundt. I inderbanen nummer 3 Flying Emoji, udvendigt nummer 5 Liberian Girl, sidenhen længere ude nummer 9 Sommerdale. Nogen løber lidt grønt her i svinget med som fjerde hest nummer 4 Kamik, derefter nummer 1 Cheval Motong, sidenhen 11 Paco, nummer 7 Sweet Girl Colors, længere bagud 6 Bebe Magic. Allerbager sidder Charming Knight, udvendigt på Amanda dernede i feltet sammen med Mento Impress. Lige foran ligger 8 My Ladybug. Her på den 2200 meter lange distance er de nu midt på langsiden. Derby Trial Stakes er godt i vej, hvor Flying Emoji fra Sandy Kærstallen under Martin Rodriguez tager chancen og går afsted. Den skal vise i dag, om den skal derbyvejen, sagde hun. Sandy Kær, den fører klart Derby Trial Stakes her nede af bagsiden. Nummer 3 Flying Emoji, fuldt af 5 Liberian Girl, derefter nummer 1 Cheval Motong, udvendig 4 Kamik, 5. nummer 7 Sweet Girl Colors. Så begynder de at bevæge sig lidt fremad. Sommerdale prøver at hænge på indvendig for den 6 Bebe Magic, 11 Paco der bagved. Indvendig vej tager nummer 10 Amanda, udvendig vej tager Charming Knight nede som tredje sidst, men Trump Press er næst sidst, aller sidst er My Ladybug under Marcos Robaldo. Så er de midt i opløbsvinget, ja, endda længere end det, fortsat Flying Emoji, Martin Rodriguez på en stor outsider. Den er førende herinde på opløbets lige bane, lige bagved ligger 5 Liberian Girl, og den er på vej. Det er også nummer 4 Kamik, der går helt op for Ulrika Holmqvist. Så kommer længere ud 7 Sweet Girl Carl Rast, langt bagud 12 Charming Knight, men den begynder at få farten op nu her, men den skal godt nok også tage benene på nakken for at vinde. 7 Sweet Girl Carl Ars går frem midt i banen under Nikolaj Stott. Stalvinden er med. Kamik på indersiden. Indvendigt i banen nummer 10 Amanda. Så kommer Charming Knight, men den kommer ikke derop i dag. Gør den? Det er nummer 7 Sweet Girl Carl Ars. Det er indvendigt for den. Nummer 10 Amanda. 10 Amanda prøver. 7 Sweet Girl Carl Ars. 10 Amanda på de sidste meter. 10 Amanda under Jan-Erik Nøjroth. Den vinder. Gør det for nummer 7 Sweet Girl Carl Ars. 4 Kamik. Derefter 12 Charming Knight. 2 Men to Impress. Her blev der byttet